Rigtig hjertelig velkommen til. I den her video, der skal vi kigge lidt på, hvordan man trækker en genbestillingsrapport. Mit navn er Camilla, og jeg har været i den danske support i snart et år. Når vi trækker en genbestillingsrapport, så skal vi altså op under fanen rapporter. Vi skal ned under lager, og herinde ligger vores genbestilling. Når vi skal trække en genbestillingsrapport, kan vi tage hensyn til forskellige variable. Vi kan blandt andet søge på den enkelte lokation, den enkelte kategori, vi kan tage stilling til vores nulbeholdninger, vi kan søge på den enkelte gruppe, på den enkelte vare. Vi kan fordele det per hele per lokation. Vi kan fordele det hele per variant, og vi kan medtage de spærrede. I det her tilfælde der vil jeg gerne have hele muligheden med, så vi trykker bare OK. På den liste, vi får frem her, som jo altså er vores genbestillingsrapport, der kan vi se, hvordan det står til med den enkelte vare på nuværende tidspunkt. Det vi kan se helt konkret, det er, at vi har f.eks. med bananerne en beholdning på minus 5. Der ligger 6 i ordre, det betyder, at vi i alt har minus 11 til rådighed. Vi har allerede bestilt 5 af dem hjem. Og så kan man på den enkelte vare gå ind og lave det, der hedder et minimumslager og en minimumsorder. Det er jo altså ikke et tal, der påvirker finansen, men vi kan bruge det tal kontra genbestillingsrapporten, fordi så kan vi se, hvad vi gerne vil have liggende på lager, og på den måde manuelt afstemme, om der er det til rådighed, som vi gerne vil have, kontra minimumlageret. Så sådan bruger man en genbestillingsrapport.